man skal vælge en erhvervsuddannelse, hvis man virkelig er klar på at lære et håndværk. Det her med at have kun et håndværk, det kan hjælpe en resten af livet. Man vil alle dage kunne bruge det, uanset hvad man kommer ud i. Man kan selv bruge det på sit eget hus. Ens familie har brug for hjælp, og så man lærer et håndværk. Det er virkelig, virkelig unikt, og det kan du bruge altid. Det fedeste ved en erhvervsuddannelse, det er det her med, at man har rigtig meget frihed til at arbejde på alle mulige sjove steder, inde og ude, og den her med, at man også har kreativ frihed. Altså, man kan virkelig bare lade sig give gas og bare lave nogle forskellige løsninger, som ligesom bare være kreativ og give det lov til at komme frem. Og det får man mulighed med en erhvervsuddannelse. Det her med kvinder og håndværksfagene, det synes jeg helt klart, der faktisk mangler, fordi det har været rigtig meget båret af mændene generelt, men der mangler altså også kvindelige hænder derude. Så jeg håber virkelig, at der kommer mange flere, som synes, det er interessant. Alle kan være her, og der er plads til alle. At erhvervsuddannelserne, de står over for en kæmpe stor forandring, og byggeriet især og andre steder, jamen der er mange ting, der forandrer sig i de her tider med, at det bliver teknologisk, og AI kommer ind i brancherne, og det er faktisk rigtig, rigtig spændende, og jeg synes, det er et mega fedt sted at være. Jeg er ikke i tvivl om, at jobmulighederne, de bliver kæmpe, kæmpe store inden for meget, meget få år. Når man er ung og skal vælge sin uddannelsesretning, så kigger man jo og kigger alle mulige retninger, og man ved jo ikke, hvad man går ind til overhovedet. Jeg tror faktisk, at hvis man især skal vælge erhvervsretning, jamen det er det her med, at hvis man vælger en bolig uddannelse, så læser man sig til en masse ting, men ved at vælge en erhvervsretning, jamen så kan man noget fysisk, så man kan bruge sådan noget, uanset hvad. At ens forældre mange gange præger en til at vælge uddannelsesretningen. Det tror jeg rigtig meget handler om usikkerhed, fordi de ikke rigtig ved, hvad det handler om, og så bliver mange præget til at vælge en boglig uddannelse. Jeg tror, at det handler rigtig meget om, at man som ung skal kigge på sig selv og lytte til sin mavefornemmelse. Hvad har man lyst til? Man skal ikke være bange for det. Man skal bare kaste ud i det og prøve sig frem, og hvis det går galt, så kan man sadle om. Det er der også mulighed for jo. We'll be right back.